Firmaet startede tilbage i midten af 50'erne. 98 der kører vi ejendommen herude og flytter herud i Rødovre. Og vi er efterhånden blevet en par 30 flyttefolk, og vi er vokset til at være 8 i administrationen og har 13 biler. Jamen, jeg skaffer den sjov stemning med at få med at lave sjov med det hele. Ikke? Jeg har været flyttet med i 4,5 år. Jeg er snart 4,5 år. Er du glad for det? Jeg er rimelig tilfreds. Jeg er konsulent hos Poul Nielsen Møbeltransport, og det vil sige, at jeg er ude og rådgive og give tilbud og planlægge flytninger, ligesom her. Der er mange større firmaer, hvor de har meget mobberi, og folk bliver holdt udenfor, og der synes jeg, vi er meget gode til at... Vi er jo kun de der 20 mand cirka, så vi kan godt sådan holde noget selvjustits med, at der ikke bliver mobbet, og folk bliver frosset ud. Så det synes jeg, at på den måde er der. Når vi kigger tilbage i midten af 70'erne og i starten af 80'erne, der havde vi en flyttemand på Frederiksberg, som var 75 år. Og den periode har min far passeret. Han bliver 80 næste år. Han er stadig med på flytningerne og tager stadig fat, hvis at de unge mennesker har problemer med en sofa eller en kommode eller noget andet. Jamen så ved han godt, hvordan det skal håndteres. Før i tiden, der kunne man bedre få, hvis man havde sådan nogle flytninger, der kunne man bedre få lov at flytte en afdeling i løbet af 2 dage, eller en afdeling om dagen for eksempel, på en 50 mennesker. Men i dag, der skal man altså flytte 200-300 mennesker. Det skal man helst flytte fra fredag aften til søndag aften, så de ikke bliver berørt af det, dem der sidder og arbejder. Det er jo helt fantastisk.